Se nu at blive færdig, hvor der klokken er mange. Vi skulle ikke gerne komme for sent i kirken. Ja, ja, du må vente lidt, Lars. Du gør mig også helt for pjomsket. Jeg kan da ikke sådan uden videre rende fra køkkenet og det hele. Har du måske tænkt at tage køkkenet med? Det er en sjov idé med dig, Stine. Du kan aldrig nå at blive færdig, når vi skal i kirke juleaften. Har du husket, da du blev gift, Stine? Der var du færdig med at række det til 4 timer i forvejen. Ja, det var nok også noget helt andet dengang. Prøv at du husker at give kreaturerne et ekstra fôr. Ja, det kan du tro, lille mor. Det glemmer jeg aldrig juleaften. Tror du nu ikke, Bjørn ligger og fryser i det kolde hundehus? Den har lige fået 3 varme sorte pølser. Åh, du er da også helt tosset med den hund, Lars. Det er ikke noget slut, og den skal du også mærke, det er jul. Mor, mor, se, nu sner det. Ja, det gør det skam også. Nu skal lille Tove med mor og far ud og køre i karne. Når er du færdig, det var da godt. Må jeg så bede herskammer over at stige på, så kører vi. Så, så. Nu sidder vi godt. Næh, sikke stjerneklar, det er. Far! Ja, hvad er der, min pige? Hvorfor er den stjerne så stor? Det er fordi, det er julestjernen. Stine, kan du høre? Nu ringer Per julen ind. Ja, det lyder så kønt i aften. Far! Ja, hvad er der, min pige? Kommer julemanden så i morgen? Ja, det kan du tro. I morgen tidlig skal han op mad tidlig, for han får mad at bestille. Så nu er vi der. Kan I nu gå stille, så går vi ind og sætter os.